It's a... Go on. Yeah. Yeah, Daddy. Yeah, det kan man godt. De er bare lidt bange for hunden. Så se, det er en gedde. Eller det er gedde, ja. Hvor store er de der små? Ja, de er ikke så store. De er
7-8 måneder gammel. Sådan. De lever herinde i byggen op. De bor lige heroppe, ja. Ja, ude i grønnen, ja. Det er dejligt. Hej. Hej, hej. Awesome.